Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til et nyt udgave af Spil TV og Øms Hjørne. I dag har jeg fået besøg af dig, Allan Fisker. Velkommen. Mange tak skal du have. Allan, du er jo klunser. Hvordan blev det egentlig det? Jo, det blev jeg da, fordi at, for det første jeg voksede op ret fattigt. Jeg havde ikke, vi havde ikke ret meget som barn. Min far var på et cementstøberi, og hver gang det var frostvejr, så måtte han gå derhjemme. Og ikke alene det, det nøjes han ikke med. Han gik i skoven og gravede trærød op, for vi havde noget at brænde i vores komfur. Fordi at understøttelsen den var meget lille, og det var den eneste indkomst, vi havde. Jeg har da oplevet, at det eneste, vi havde at spise, det var rugbrød, og så havde vi svinefedt på. Vi havde ikke engang margarine eller pålæg. Og så lærer man at tage tingene med. Min mor, hun samlede ud i haven, der samlede hun nedfaldsæbler op, og de blev skrællet og ordnet, og så lavede hun grød, og så vi kunne få noget der. Alt blev benyttet, når vi gik til og fra skole. Hvis der lå et stykke formbrændsel, vi havde en formbrændselfabrik på vores vej, det var lavet sådan en tørvesmuld, der blev puttet sammen i, det var sådan nogle gamle tyske bare, der blev bygget op, og så blev det her støv, det blev presset sammen til sådan nogle runde, ligesom, man kaldte det formbrændsel, det var sådan, det svarer til briketter, og det brugte folk at fyre med, og det var hestevogne, der kom og hentede dem der og kørte videre, og der røg samtidig nogle af de her vogne. Og når vi så gik fra skole, jamen så tog vi sådan ind med i hånden hjem, for så havde man det brændsel. Kan du leve af at være klunser? Jeg har min folkepension i dag. Jeg er 72, men jeg finder meget. Jeg har brugt 540 kroner til tøj og sko i 17 år. Jeg bruger ikke penge næsten på det ting. Og så sent som i går, jamen i en containergård, der var 4 store dåser med blandet frugt. Det var nærmest 2 kilos dåser. Det var bare datoet, men det fejlede aldrig. Der var ikke rust eller noget. Der var en hel masse bøtter med, fra den gamle fabrik med jordbærmarmelade. Der var med appelsin og ferske. Jeg tror, det var fersken. Ja. Det var et eller andet eller sådan noget. Det var, jeg tror, det var noget andet. Det var. Nu kan jeg bare pludselig ikke komme på, hvad det her. Det er så også lige meget, det var sådan noget, en anden frugt, og det smager faktisk godt. Jeg prøvede at prøve at smage, og så fyldte jeg noget i bokse, så jeg kan tage som dessert. Men ellers, jeg lever billigt. Jeg køber en par kilo kartofler, så koger jeg op til 3 dage i gang. For jeg bor alene i en etter, eller sådan en halvanden lejlighed på Gudrunsvej i Brabrand, helt nede ved City Vest, og der køber jeg så tit, når jeg skal have mad, så køber jeg for eksempel et broccolihoved. Det koger jeg med 3 hønsebouillonger, og når det er kogt, så putter jeg en dåse tun i. Og det giver den fineste suppe, der skal bare godt med vand over det der. Det er bedre end at spise alle de her pizza. Og man skal helst have fisk 2 gange om ugen, og broccoli er sund. Og tun i dåse, det er der ingen ben i. Og det er cirka 23 kroner for 2 middag. Det er jo ikke dyrt. Og så giver folk en forfærdelig masse for pizza. Der er jo ikke engang så meget kød på en pizza, som der er på en sandwich. Og det er hurtigt forbrændt. Der er masser af fedtstof i. Det er usundt. Så siger folk, at man er fattig. Men hvis man laver sådan noget som den her opskrift, så vil man få noget god mad. I Føtkes, der kan man købe en kylling til stegt kylling for 29 kroner. Og der tager jeg den første dag, det er kun om onsdagen, så brækker jeg kødet af og putter i bokse, så jeg har. Og så det, der er på skrov, det spiser jeg den første dag. Jeg har kød til 5 dage, men jeg fordeler sådan lidt. Noget putter jeg i fryseren. Så på den måde, så får jeg en god afvekslende kost. Og godt med havregryn om morgenen. Og det er smadret billigt. Jeg har nok et madbudget på under 20 kroner om dagen. Og så er det bedre end dem, der æder. Får masser af penge pizza og får nogle ordentlige maver af det. Nu var du jo, der er måske nogle folk, der kan genkende dig, når du nu ser det her, fordi du var jo for et tidspunkt faktisk blevet kåret som årets østjyde på TV2 Østjylland. Hvordan var det? Det var lidt overvældende, for først konkurret forbi, og så begyndte de derude i studiet at snakke om årets østjyde. Det har jeg ikke hørt noget om, for dengang der havde jeg slet ikke fjernsyn, så det har jeg først fået i senere år.
Og det der med at komme frem i medierne, det var egentlig ligegyldigt. Det var ikke, der havde godt nok været nogle del af avisartikler og sådan noget, fordi dem, der er mærkelige, dem, de er jo sjove at snakke med og fortælle noget om, fordi det er jo livet spændende. Og så når folk, de også har set, jeg kommer cyklende med nogle enorme læs, der er jo ingen i Aarhus, der cykler med mere på cyklen og cykeltrailer, end jeg gør. Så de siger, jamen hvad, skal du flytte, eller sådan et eller andet. Og sådan her, jeg fortæller om dig, at der er bygget et børnehjem i Letland til 65 børn for det, jeg sender ud. Så synes de alligevel, det er godt, og jamen, vi har da også noget, du kan få. Og jeg får for omkring 100 familier i området, og det er uanset, hvad nationalitet de er. Og jeg finder også ting, som jeg da ikke har brug for derude, men der er noget, jeg glæder nogen med. En mand, han havde haft brand, og så kom han og spurgte, så sagde han, du har vel ikke en stol. Han havde ikke haft nogen forsikring. Det endte han med, at han fik tre. Der var blandt andet en kontorstol imellem og sådan noget. Og så drog han afsted glad. Og så får jeg en masse spil ind og sådan noget. Det er ikke noget at sende ud til Letland til børnehjem der. Der er der en fritidspatrulje, der laver et enormt godt arbejde blandt de unge i Gellerup og prøver at få dem aktiveret med noget sunde interesse, så de ikke lader. Og de gør et enestående arbejde. Og dem giver jeg de spil og sådan nogle ting. Og der er også nogle af de sådan lidt mere vilde unge derude. De har fået masser af skøjter. Jeg henter overskudstøj ved Folkekirkens Nødhjælp, og en gang, der var der cirka 2 flytkasser fra en skolefritidsorden af skøjter. Og det stod der med store bogstaver på dem. Og det er der ingen folk, der ville købe. Så ville de smide dem væk. Men jeg tog dem og gav dem til den fritidspatrulje der, eller ikke det der center, hvor de har ude i Gæld og midt i Gæld og ved siden af svømmebadet, og så kunne de løbe på skøjter. De skal give ret mange penge for at lege på skøjter ude i skøjtehallen. Så havde de dem, og det synes jeg bare er fint. Og sådan, når jeg får tasker ind, der er beskadiget, jeg sender også pakker med tasker ud, og der er tøj til ældre mennesker. Når det så er tasker, der ikke duer, så klipper jeg de der forskellige spænder og de ting af og ringe. Og der er blandt andet en klub derude, der er damer, der laver mest indvandrere, dem der laver tasker, så får de noget af det. Der er andre, der laver sådan noget. Der er ting, som der er en kunstner, han får at lave kunst med. Og hver gang jeg skal ud og hente tape, affaldstape på en tapefabrik, så kører han med mig, men så får han ting til kunst. Han har fået malepensler, han har fået farver, han har fået noget, han kan lave forskelligt kunst af. Så, altså, sådan går det rundt. Der er noget, der går, masser af ting går til Danmission, for folk giver mig en masse tallerkener, og jeg finder også vaser. Det er jo ikke det, man har brug for på et børnehjem. Og så sender jeg det ud til dem, og sådan noget går med til Folkekirkens Nødhjælp, hvor jeg hver op i Hasle, der henter jeg hver eneste dag, der sætter de en sæk eller to eller tre med overskudstøj, hvis det har stået et par måneder, det ikke bliver solgt, så får jeg det. Og det er rigtig dejligt at kan sende ud. Og får jeg strikketrøjer og sådan noget, som er i stykker, men der kan laves, der kan trævles op af den slags, eller garnrester, så er der en dame, der sidder og laver til holsterklæder til byens hjemløse. Og de får også, hvis jeg får soveposer og liggeunderlag. Der er noget, de har med gadecafé nede ved Frelsens Hær, hvor der er forskellige, der hjælper. Der er nogle af de mennesker, jeg er i kontakt med, så får de ting, og så har de, jeg kan give til de hjemløse. Og det er det. Hvis jeg sender soveposer, så forlanges de skal være renset. Men de folk der, de hopper jo i soveposerne, uden at blive vasket, hver dag i hvert fald. Og så det tager sig ikke så nøje. Og det er jo heller ikke, det der er rigtig svineri, det sender jeg altså ikke ud, det deler jeg ikke ud. Jeg sender ikke tøj afsted, som jeg ikke kan være bekendt. Cirka 10 sæk om ugen kommer i nogle af de her tøjcontainer til recirkulering, for det er ting, der ikke duer, men det er så træls at få sådan noget ind. Og så en ting, det er både jeg og alle genbrugsforretninger træt af. Det er, hvis folk de kommer med mekanikunderbukser, og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det dem med bremsestreger i. Det er ret ulækkert at få. Altså, man, så meget respekt bør man have for andre, at man ikke sender sådan noget afsted. Når jeg før i tiden, der fik jeg næsten fra hver anden loppemarked, fordi det næste hold ville ikke have det, og så skulle de køre det væk. Men så blev det sådan, at jeg mange gange fik det, og 80% af det tøj og sko, der var på sådan en loppemarked, det er brugbart og i stand til det. Selvfølgelig er der enkelte ting, der kikser, men det piller jeg fra. Og så samler jeg legetøj til børnehjem, og jeg samler hvad det hedder,
ikke ret mange tallerkener, men jeg gryder, og hvor utroligt end det lyder, laver jeg ret mange gryder. Mange haver den skavank, at de mangler blot en hang. Og der reparerer jeg dem. Jeg har to store kasser med håndtag. Før i tiden kunne man, hvis der var en gryde, der mistede et håndtag, der var ikke så mange mærker med at få, men der var for eksempel kløverblade og sådan nogle få andre, der var. Og der kunne man gå hen i butikken og bestille sådan et håndtag, men det kan man ikke i dag. Men når jeg får gryder ind, der ikke dur, piller jeg håndtaget af, og hvis det er aluminium, enten støbt eller andet, det samler jeg fra. Og der pakker jeg så også det, hvad jeg finder, aluminium og messing og kov og sådan noget, små shatter og sådan noget, det samler jeg fra og sælger jeg. Og det giver sidste gang knap 7.000, sidste år var det omkring 9.000. Og der har tidligere været 10.000 om året, men der er efterhånden mange, der samler metal, så altså, det er ikke det helt store, jeg får. Men det, der ikke dur, så bliver det genbrugt. Og aluminium er ikke godt, hvis det kommer på forbrændingen. Det sætter sig i resten. De siger, at de skal rense dem hver dag, fordi der kommer så mange sodavands- og øldåser ud der. Så ved at det bliver genbrugt, så sparer det en masse energi. Jeg samler bunker af batterier og sager fra, og de bliver behandlet miljørigtigt. Og jeg finder også kemikalier, og der finder også mange gode ting, artikler, som kan bruges. Og noget af det glæder jeg andre. Danmission, de har fået en forskellig en hel masse rensemidler, renset benzin og været sprit og mange andre ting, som klorin og sager, som jeg ikke står og har brug for. Det glæder jeg nogen med. Og når jeg finder grillkul og det der, så samler jeg fra, og jeg har også grill. Jeg har givet faktisk en del af det væk. Der har været unger, der skulle have et eller andet grillarrangement eller noget velgørende, og så har jeg kunne give det til ungdomsforeninger og andre. Og det synes jeg bare er rigtig dejligt. Og tit giver jeg også bøger væk, fordi jeg finder rigtig mange bøger. Og dem, jeg giver ud, det er til containerpris. Og det kan glæde mange mennesker. Der er mennesker med forskellige interesser. Der var en overgang, da min søster, hun samlede kogebøger. Så fandt jeg en rigtig masse. Der har jeg så også været på loppemarkedet og købe det der. Og når man så køber en stor stak, så har man det billigt. Og så havde jeg jo oplevet, at jeg bor jo blandt enormt mange indvandrere. Og så kom de som de gerne ville låne en ordbog, men det var svært at få dem igen, når man havde lånt dem ud. Og så gjorde jeg en ting, hvis der var helt billigt på et loppemarked, de lukkede. Og så der var ekstra ordbøger, så tog jeg dem med, så forærede jeg dem. For så kom jeg ikke til at mangle min egen. Og så glædede jeg dem, og jo bedre de unge indvandrere, de lærer sproget, altså des mere velintegreret bliver de. Og til jul, der havde jeg også med, jeg har to piger, og da de var mindre, så lavede vi julekage, og så brugte vi selvfølgelig plantemargarin, og så havde vi opgangens børn ned. Det var et simpelthen tilløbsstykke, og så fik de jo selv en lille portion med hjem, når de skulle. Og så ville de jo også se juletræ, og danse om juletræ, og det hele. Og så kunne vi høre bagefter, at de ville fortsætte derop, og så deres mor, hun skændte på dem. Men de kunne lide det, altså. Vi har haft det rigtig godt med nabobørnene på den måde. Og, altså, hvis man er åben over for de andre, så møder dem også, altså som du er over for dem, så møder du dem som regel igen. Vort liv, det er som et ekko. Og det er også lige sådan, hvis man ikke smider sit affald, hvis man smider sit affald, så lægger folk mærke til dem. Sådan en, der sviner og opfører sig som en gris. Altså, det gør, at man mister respekt. Den, der rydder op efter sig, den, der samler op, hvis man tager noget, den, der holder øje med sine børn, der leger med dem, gør noget. Det, der er galt i Gellerup, det er, at der er mange fædre, de tager sig ikke af deres børn. Jeg har våget at skrive både til Beboerblad og til Avis. Og der var en skolelærer, hun sagde, at det var fuldstændig rigtigt. Hvis en far han tog ud og fiskede med sine børn, spillede lidt fodbold, løb en tur, hjalp dem med at reparere en cykel og sådan noget, så ville han være far, og så ville de huske ham den dag, han er gammel. Den far, som bare sidder på en spilleklub og sidder og spiller poker og sidder og drikker te og snakker måske til klokken 1 om natten, og så kommer hjem, jamen han har aldrig været der for hans børn. Og den dag, han blev gammel, der regner de fleste af dem, at de børn, de skal tage sig af dem, for det har været en kultur i deres land. Men den far, der ikke er far for sine børn, han mister dem,
og han har, de er der ikke for ham. Og det er synd for ham, men han er selv skyld i det. Og der skrev jeg, er du en far for, for dine børn? Fordi det skaber respekt. Og jeg mener virkelig, der kan gøres noget. Selvom jeg er 72, så har jeg været en af dem, som gav nogle idéer her, da vi havde de store møderne i Globus med idéer, hvad man kunne forbedre. Der var 21 forslag, og et af dem var for mig. Altså, og jeg har været med til 2 store møder der, og flere mellemmøder, hvor vi har lagt frem. Men det, så bliver det vendt imellem andre grupper. Bare sådan, nogle af gangen, der er der 7 minutter, så skal det over til en anden gruppe, og så... Det kan man sige, det kan være meget kort tid, og det kan let splitte op. Men hvis man har en god idé, så kan man også køre videre til relevante personer, dem der kører med de forskellige projekter, og det gør jeg. Og altså, der er rigtig mange ildsjæle ud, der er mennesker, der gør noget. Og der har også været nogle medier, der har behandlet ordentligt. Der var en Louise fra Aarhus Stifttidende, der skrev i Aarhus Onsdag, der behandlede pænt, og jeg skrev ros ind, og jeg skrev til avisen. Og det gjorde jo direkte, redaktøren kom ned og viste hende det, og hun fik lugønsning og var så jublende glad. Der har været andre, der har været negative. Der var en sidste år, der var meget negativ på TV2. De helsen behandlede mig rigtig godt. Og der kom, han løg også, og han fortalte at ikke, hvornår, at det blev ikke sagt til mig, hvornår det kom. Og jeg skulle faktisk med på Instagram eller noget andet for at kunne se det. Men så var der en, der skrev noget imod, og der kom noget med... og interviewet mig om det, og så kom der 15.000, og over 15.200 likes på det, og det gjorde, at den her gang, da han så kom og ville spørge mig, så sagde han, det ville jeg ikke. Men så da han efterhånden ligesom lovede lidt bod og forbedring, og så tog han noget af en af de ting med, som jeg fortalte sidste år, det nu kører man ikke med scooter og crossercykler på gangbordene i stor stil, for det var nærmest en daglig fortælse dengang, og det kunne ryste mig, når man ser små børn på få år, og de får lov at gå ud, og så kommer der sådan en, der kører som en motorcykel, kører ud på gangbordene, som det kun må køre på banen med. Men politiet, de har taget enormt mange sidste år. Det var til et møde i Samvirket, hvor der er de mange, mange foreninger, der er derude, var der, og der var en af politicheferne ude og fortælle, og det synes jeg var fantastisk godt, at man kan selvfølgelig sige, at det er træls, når de blev taget, men mange af dem var i stjålen. Men til gengæld tror jeg også det der med, at der bliver ikke stjålen så mange i dag. For hvad er der noget ved, hvis de bliver taget måske anden dag, og så man får pletter i papirerne? Jeg synes, det er fint, man laver der er nogen, der skal lave noget tv derude. Det er unge, de kan få en uddannelse, og de kan blive interesseret, og de kan lugte til, om er det noget for mig fremover. Og der vil også være brug for indvandrere i de der ting, fordi at de kan også de andre sprog, som der skal tales med. Men det er noget med, at du faktisk har kæmper lidt for det der med de handicappede også. Det gør jeg også. Jeg har været selv der blevet tider, hvor jeg måtte, som barn, jeg måtte køres. Jeg kunne ikke gå, da jeg var 5 år, og kildescenen var for korte ben, og jeg fik ortopædisk fodtøj. Og fordi jeg sagde direkte til lægen, at jeg var så glad for den læge, der var 5 år, at jeg sagde, enten må han finde noget, der kunne hjælpe mig, en anden læge, eller også ved på sygehus, eller også ved at dø. Så sagde lægen, for han vidste, at jeg kunne lide ham, så sagde han, der skal gøres noget, og så kom jeg til ortopædisk hospital i Aarhus, og de fandt så ud, at kildescenen var for kort, og jeg var meget, meget slemt platfodet. Og jeg begyndte så at få nogle støvler og noget specielt bygget indlæg, og det hjalp os. Men så det ene år, vi er kommet derop, så var der en anden læge. Jamen det der, uden at se på dem, det fejler ikke noget. Og så blev det droppet, men mor lod mig alligevel gå et lille stykke tid med det på helt ny støvler. Men der var gået et halvt år, kunne jeg ikke gå. Og så kom vi til Kolding Ortopædisk Ambulatorium, og fru Lav, der var der, hun sagde, at det kunne have rettet meget op, men det ville aldrig rette helt op. Og hun sagde egentlig til min mor, at jeg ville aldrig komme til at gå normalt. Og det gjorde, at min mor ville have, at jeg skulle være bogholder. Og det er ikke mine gaver at blive bogholder. Altså, jeg er kreativ, jeg er opfindsom. Mine fingre, de sidder godt skruet på. Jeg har lavet opfindelser, som er kommet de firmaer til gode, hvor jeg er. Og det har sparet enorme summer, og mit klunsarbejde, det er millioner, det har bragt til nødhjælp til andre. Så altså, så oplevede jeg, at Gud greb ind og helbredte mig.
uden lægelinje. Jeg oplevede den aften, jeg stod i kælderen der. Pludselig så hører jeg hører ikke stemmer normalt. Så lød til mig, ønsker du at blive helbredt? Og så sagde jeg selvfølgelig Jesus tak for, at han gjorde det. Så blev det sagt to ting. Og om det var for mine ører, jeg hørte det, eller inden, men det ved det ikke. Jeg kan ikke sige det. Og så skulle jeg stå op på et møde og fortælle, og jeg skulle fortælle til en mand, der var smed, en rigtig grov fyr. Og jeg turde ikke. Jeg var rædselsslagen ved tanken, så det var ikke en skør idé, jeg fik. Men jeg turde ikke andet end at gøre det. Og da jeg stod op på mødet og fortalte det, der kom en varm strøm ned igennem min krop og ned i mit hoved og ned igennem benene og ud i fødderne. Og jeg stod der og græd, og jeg vidste, hvad var sket. Kort tid efter fik jeg sagt til den smed der, og jeg havde været så bange, at han blev tosset det hele. Og så siger han bare, jamen det var da godt. Og så tænkte jeg, at jeg kunne slappe af. Og så skete der noget faktisk et lille mirakel kort efter. Det er først for en 3 år siden, jeg blev klar over det. For der kom en og gav mig et par almindelige sko. Et par almindelige, normale italienske sko. De var lidt skæve, så jeg skulle lige ofre og få dem for hælene flækket. Jeg havde ikke råd til et par sko, og så finder jeg det. Og det, jeg kom til at tænke på, det var fuldstændig åndssvagt at komme og give mig det. Og jeg kan overhovedet ikke huske, hvem der eller hvad, og hvorfor. Altså, at det var jo faktisk et mirakel, hvor alverden fik ham til at gøre det. Jeg kan ikke se andet, at det er Guds finger, der har gjort noget. Det kan jeg ikke forklare. Og jeg har spekuleret masser gange, og jeg aner ikke, hvad jeg stod og lavede i kælderen den dag. Det er jo alle de ting, de forsvandt for det andet. Og et kort tid efter var jeg i Norge. Jeg gik 16 kilometer med 16 kilo bagage. En total umulighed. Og det var så sjovt, for da jeg var på session, så havde jeg fortalt lægen der, han blev helt skør, for det skulle findes. Ved du hvad, de fleste, de prøvede jo at slippe om at komme væk, men det gjorde jeg ikke. Altså, det var ikke egentlig, fordi jeg ønskede at blive soldat. Slet ikke. Men altså, jeg kom ind i civilforsvaret. Men mens han stod og undersøgte mig der, jeg stod og halvgrinede der. Hvis man ligger og vrider sig i smerter og har ondt og sådan noget, og ikke kan klare så meget, så ved man altså, når det er væk. Altså, det er ganske almindelig logik. Altså, jeg er så lykkelig, og det har altså forandret noget i mit liv. Det har gjort, jeg ikke den, jeg ville have været ellers. Og så har jeg været pedel på Stefans hjemmet, og i flere år, indtil jeg fik en arbejdsskade, hvor jeg faldt med fejemaskinen og fik smadret noget i mit knæ, som blev opereret, og gjorde, jeg i 8 år ikke kunne gå ned på knæ. Så det, men der stod jeg og lavede alt muligt til dem, der var der. Da jeg sagde op, var man ked af det, og man skrev i anbefalingen, jeg lavede både det mulige og det umulige. Der var ting, som nogle af de her kørestolfirmaer sagde, at det kunne ikke laves. Men det lavede jeg. Og der brugte jeg også det, at hvad jeg kunne finde nogle sjove ting i containere, som jeg kunne bruge og lave noget af. For eksempel en ting, synes jeg er smart. Hvad er det, du har taget med her i dag? Jeg har taget min klunserkrog med. Det er sådan et stativ, noget lignende det, I bruger her ude på stationen til at sætte kamera på, eller foto, eller sådan noget. Der har jeg sat ravpluks i, og så har jeg sat en krog, som jeg har spidset rigtig skarp. Og så når der er noget inde i en container, kan jeg stikke den ind. Og den her, den er jo, altså nu er den jo lang, men den kan ligge i min cykeltaske eller i min cykeltrailer. Så der kan jeg have den. Jamen selv en flaske kan jeg tage, eller øl og sodavandsdåse, der er pant på. For det samler jeg også for at sælge. Og det giver, jeg samler nok plasker og det andet for et par tusind om året. Så tager jeg ud og holder foredrag alle mulige forskellige steder, hvor man vil have. Det har været for folkedanse. Jeg har været i skole. Jeg har været ved loger. Jeg var endda ved en kvindeloge med 104 damer, og der blev jeg eskorteret ind af en dame på hver side. Og det er jo altså fornemt sådan sted. Jeg var lidt beklemt, det må jeg godt nok til, men de var egentlig søde nok, det var slet ikke det. Men i dagens højtidelige anledning, som jeg sagde til dem, så har jeg taget mit bryllupstøj på. Der var jo nok ikke ret mange af deres mænd, der kunne passe det efter 30 år. Og det passede mig fint, og det havde jeg ikke brugt så meget. Men jeg har klunset, og det skammer jeg mig ikke ved. Og jeg fortalte, at jeg var så glad ved, at jeg skulle møde det stærke køn.
For det troede jeg, det var, for der endnu er der ikke en mand, der har født barn. Og endnu har jeg ikke mødt en mand, der kan klare halv så lang tid i en tøjbutik eller en skobutik. Når en mand har et par bukser, han kan være i, og der er det rigtige antal lommer, så er han tilfreds. Men kvinder, de er meget mere uholdende. Der er ikke noget, der kan gøre en mand så frustreret, som at komme med en kvinde ud og købe tøj. Jeg ved, der er en erfaring, men altså, så havde jeg dem egentlig, og jeg fik 1.000 kroner, og der var en enkelt, der stak mig lidt også. Og så senere var jeg ude til en reception på Varna, hvor jeg fik 5.000 til. Det har været endnu dyrere at sende en container her end nu, fordi jeg tidligere, der skulle det sådan have en gasning, som var ret dyr. Og det varierer op og ned med priserne. I øjeblikket, der er prisen ned, så den sidste her, jeg sendte, det var omkring 20.000. Men så koster det jo cykel, og så er jeg måtte købe en ny cykel, fordi at det skal være holdbart. Så har jeg købt damecykel, for den er nemmere at komme af på. Hvis man har regntøj på, så er det så altså svært at finge benet over. Og når jeg så kører med nogle enormt høje læs på, så skal benet ret højt op. Og jeg er jo ikke cirkusartist. En dag, jeg kom kørende med omkring 18 banankasser på, dem pakker jeg jo ind i hinanden, så de fylder, altså fire kasser fylder lige godt vel to. Men de er spændt på med snor og blæksprutter. Så var der en betjent, der sagde, sig mig, har du ikke overlæs på? Jo, sagde jeg. Alt det, der over sadlen, det er overlæs. Og så grinte de. Men altså, det er jo spændt godt fast, og de er jo ikke tunge. Så det er jo ikke, fordi det er så farligt. Men det er da ikke usædvanligt, at jeg kører med 5 store sortsæk fyldt med tøj. Og det kan altså blive tungt ind imellem. Vi indviede en rigtig stor sportsplads ude også med kunstgræs. Og der havde man lavet en mur med 160 flyttekasser. Og de var sat oven på hinanden, 7 i højden. Og så havde man malet et dannebrog på. Og så havde man lagt en masse fodbold. Og så skulle de her seje gutter jo sparke den der mur om. Men der var jo også sat lidt gaffetape på de her kasser. Så det kunne man absolut ikke. Jeg tror, hvis der havde været 2 kasser i højden, så har man kunne gøre, for det var sådan 7 mm seniorkasser. Og så de måtte have tilskuer til et. Men dem fik jeg efterfølgende. Jeg brugte en 3 timer på at pakke dem sammen. Og så stavlede jeg dem på. Og så kørte jeg dem hjem på 5 ture på min cykeltrailer. De var højt op, men der var egentlig en rigtig god balance på den måde, jeg havde fået pakket. Men der var ikke nogen forgunders rekordbog, der kunne tage et billede. Jeg ville jo egentlig godt have haft et billede. Jeg var egentlig ligeglad, om jeg kom i Guinness rekordbog. Men det var altså lidt sjovt. Det er lidt skør. Der er nogle af mine venner, de sender til Ukraine, og de får flyttekasserne. Men jeg selv pakker selv i banankasser, for dem kan jeg løfte. Der kan være 1627 i en 45-fods container, og det er verdens største, og dem sender jeg en af hver år. Jeg har enkelt år sendt 2 40-fods. Hvad laver du din fritid, hvis du har en fritid? Fritid? Ej, jeg går i kirke om søndagen, og så klunser jeg på vejen hjem, og det er sjældent, jeg ikke kommer hjem med et ordentligt læs, både fra Bispehaven og Ryhaven. Og der er ingen grænser for, hvor man kan finde. Min datter fik engang 12-persons bænk, grøndansk kaffestil. Det var et dødsbo, der var sat ud ved sine container. Her forleden fandt jeg et landende æblekassefulde kongelige porcelæne mokkakopper, og så tallerkener, flade og dybe tallerkener, samme stil. Der var et par ting, der skulle smides væk, der var skåret, men ellers andet, det gav jeg så ind i en genbrugsbutik, som også laver nødhjælp. Så de sælger det, og så bruger pengene på nødhjælp. Jeg fylder masser til Danmission og for Rigskov Genbrug og Smukt og Brugt. Smukt og Brugt nede i Paludan Møllers Vej. De solgte for 700.000 sidste år. De har lige renoveret en afdeling på et børnehospital i Ukraine, og de har før sendt ambulance ud og hjulpet flere andre steder. Så det skal gøre gavn, og det skal gøre godt. Så der er alle mulige mennesker kommer, du har vel ikke lige det, du kan ikke finde det, du har vel ikke sådan en skrue, og jeg har lidt af hvert. Derfor kan jeg også godt have råd ind imellem. Men det får være, jeg regner med, at der ryger mindst 18 tons ud om året, og der er ikke medregnet de cirka 10 sæk med tøj, der skal til recirkulering om ugen. Så, altså, så prøver jeg at planlægge. Når jeg finder nummerplader og alt sådan noget, så lægger jeg til retten, at jeg skal over i nærheden af politiet, så får de dem. Og når jeg finder hospitalstøj og krykker og andre ting, så lægger jeg til retten, at jeg skal i byen. Jeg har endda været ude på Skyby med en kørestol. Jeg fandt en fin kørestol ude i Gallup med en helt ny kørestol. Faktisk en kostbar en. Den pakkede jeg sammen og pakkede på min cykeltrailer, og så kørte jeg ud og afleverede den
Det er vores samfund. Jeg finder biblioteksbøger. Jeg har været på voksen VU-center. Der havde jeg to kastuer. Men Anna, vi skal til at slutte, så det sidste spørgsmål til os, det er bare, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? At kunne fortsætte indtil jeg ikke kan mere. Men det vil vi sige tak, fordi du vil komme. Jeg vil bekomme. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.